Det er GM Plast TV. Det er ude og dokumentere, hvad vi går og råder med. Som vi nok kan få fornemmelsen af at se der, så har det noget med bane og sikring at gøre. Og opgaven i dag, det er at få installeret den fiber, vi har der. Til det formål har vi en fiberindblæsningsmaskine fra Fremco. Det er Minifloat Rapid, som bliver drevet af en hydraulikstation, som henholdsvis driver bælter og kontrolenheden her. Der skal luft til i store mængder. Det er en Kaiser M122, der leverer det. Luften går i maskinen og derefter ud i røret. Og den vil så skabe en pude af luft, som fiberen vil svæve afsted på. Og der er lige puttet en tør svamp i enden, og nu kommer der lidt glidemiddel i. Og så efter glidemiddel, så kommer der en svamp i. Så går fiberen i. Røret skal ned og tilpasses maskinen. Der er de her sealings og O-ring på, for at forhindre at luften den forsvinder steder, hvor den ikke skal forsvinde hen. Og fiberen, det skal installeres af en 5,7 mm fiber, 24 fiber. Og den her 5,7 mm fiber går i et rør, der er 20 mm udvendigt og 16 indvendigt. Hvilket giver tilstrækkelig luft til, at der kan svæve noget luft omkring fiberen. Nu er der sat tryk på, og svampen er sendt afsted. Så svampen er kommet igennem.